Hej, mit navn er Bente Grønlund, og jeg vil lige kort her fortælle, hvorfor min passion er blevet hamp. Det starter tilbage i 2015, hvor jeg i marts måned fik konstateret en æggestokcancer. Den havde spredt sig til lever, hofter, ryg og selvfølgelig hele underlivet, så det var stadie 4, og der var ikke særlig gode odds for mig. Men jeg var heldig. Jeg gennemgik en god behandling, og i september 2015 fik jeg egentlig i første omgang at vide, at nu så alt fint ud. På det tidspunkt havde jeg planlagt, at jeg skulle køre til Paris med Tim Rynkeby, og det var jo ikke muligt i 2015 med alle de her kemobehandlinger. Så planen var, at det skulle jeg i 2016. Og jeg trænede, og det lykkedes mig, og alt var godt. Jeg nåede til Paris i 2016 og synes det var en mega sejr. Jeg havde vundet over canceren, og jeg havde vundet den her cykeltur. Så jeg var så lykkelig, så det ville jeg selvfølgelig rigtig, rigtig gerne igen. Så jeg melder mig til og glæder mig til at skal cykle til Paris igen i 2017. Men skæbnen ville det anderledes, fordi canceren vender tilbage, og det betyder, at jeg imellem jul og nytår i 16-17 derfor at vide, at canceren er vendt tilbage til min ryg, og der er kun ét at gøre, det er at få stråler en gang til. Og det var så sidste gang, at jeg kunne få stråler. Marts 2017 får jeg så beskeden fra lægerne af, at nu har strålerne haft den effekt, at canceren er gået i ro, men den sidder i min ryg. Og der er ikke så meget mere at gøre. De kalder mig stort set terminal, klar til palliativ behandling, og giver mig en recept på morfin. Da jeg kommer hjem og sidder med de her piller foran mig, så tænker jeg, det er ikke vejen, jeg skal gå. Jeg skal ikke til at være dopet af morfin. Jeg er meget smerteplaget i min ryg. Det er klart, når der sidder en cancer. Det er ligesom et sammenfald. Men jeg lever sådan lidt på må og få med kodimagnyl og ibuprofen og hvad jeg sådan kan få i håndkøb. Og jeg siger nej tak til morfin. På det tidspunkt, nu kan I tænke, nu er vi nået frem til foråret 2017, og der begynder der at dukke historier op i medierne om cannabis. Jeg hører Søren Rasted fra Aqua fortælle om, at han henter noget på Christiania til sin mor, som hun har slidgigt. Jeg hører Susie Elin fortælle, at de hjælper hende i under kemobehandlingen, og jeg begynder at dukke flere og flere historier op om, at det her cannabis, det kan simpelthen udrette mirakler alle steder. Og det gør mig skeptisk. Jeg har en baggrund som kemiingeniør, og det betyder, at jeg er lidt firkantet op i min hjerne, så jeg skulle gerne have lidt videnskab bag, hvis jeg skal forstå det her. Men min nysgerrighed er skabt, og jeg begynder at dykke ned i litteraturen, og jeg begynder at læse om det, og jeg begynder at google, og som de fleste andre også vil gøre, når de står i den her situation. Men jeg bliver lidt grebet af det, og jeg bliver grebet af, at hamp er noget fuldstændig unikt. Og det ender med, at jeg bruger 7 måneder på at sidde og researche og undersøge og tjekke, hvad for nogle produkter vil jeg have, hvilke krav skal der være til dem, og bruger selvfølgelig meget af min baggrund og min viden, så det kommer mig til stor hjælp og gavn. Da vi når februar 2018, der har jeg endelig besluttet mig for, at nu skal jeg prøve det her cannabis. Jeg kendte godt cannabis, men det var fra min glade ungdom. Og jeg havde jo ikke lyst til at ryge det igen, og det var ikke den vej, jeg ville. Men jeg synes, jeg havde fået så meget viden nu, at jeg godt synes, at det gav mening, at CBD var noget for mig. Så jeg finder det her produkt, jeg gerne vil have, og det er Cannabis Pure Gold olie, som jeg har valgt. Og den starter jeg med i februar 2018. På det tidspunkt kan jeg ikke sidde mere end et kvarter ad gangen på en stol, så skal jeg ned og lægge. Så jeg starter, og jeg ved ikke, hvad jeg regner med. Men efter 8 til 9 uger cirka, så er jeg smertefri. Og jeg tænker, wow, var det et mirakel? Og mirakler tror jeg jo stadigvæk ikke rigtigt på. Men det gav mening, når jeg nu har dykket ned og har lært om det endokannabinoid-system og så videre. Og det kan I sagtens få masser af viden om efterfølgende. Men kort fortalt, så går der de der 8 til 9 uger, og jeg er smertefri. Og så går jeg jo der og har det super godt. Jeg har jo bare aben siddende på min skulder, der tænker, hvornår bryder det her cancer rigtig ud i ryggen igen. Og det er jeg selvfølgelig bekymret for. Men i bund og grund har jeg det godt. Jeg er glad og kører videre og
Kom ikke til Paris på cykel, fordi det blev jo stoppet en gang til, men jeg har et godt liv og er glad. Og så i 2020, efter 2020, så skal jeg ud og hygge mig med mit barnebarn, og vi skal ud og svømme og bade, og jeg skal selvfølgelig være lidt Karl Smart mormor, så jeg springer på hovedet i vandet med mit barnebarn, og vi leger, og vi har det sjovt. Om aftenen, så begynder jeg at få ondt i min ryg. Og jeg tænker med det samme, jeg har nok forstrukket et eller andet, og vi badede lidt for vildt, og det var også måske dumt, at jeg sådan skulle lege Karl Smart mormor. Men smerterne, de tager til, og de tager faktisk voldsomt til. Så midt om natten, der er vi nødt til at ringe 112, for jeg kravler rundt på gulvet, jeg kan ikke være til. Og så er det klart, der er angsten der med det samme. Jeg tænker, så nu er det brudt ud i min ryg. Men historien er helt anderledes. Fordi det viser sig, at det er reelt så banalt som et nyrestensanfald, jeg har fået. Og det gør ondt, skal jeg helt så sige, og det er ikke rart, men det er trods alt ikke så livsfarligt. Men lægerne scanner mig jo og finder ud af det her med nyresten, men de ser skygger alle vejen. Så det ender med, at de putter mig i kræftpakken igen. Og jeg tænker, det kan ikke passe, jeg har det jo godt, og nu synes jeg jo, alt er godt, men jeg ryger i kæmpen. Alle scanninger, blodprøver, hele muligheden og ryger fra det ene hospital til det andet, fordi nyre et sted og nyresten og kræft i et andet sted. Efter 10 dage, der er jeg faktisk både blevet opereret for nyresten, og jeg har været igennem hele kræftpakken, og jeg ender med at komme ind på Rigshospitalet til overlægen, som kigger på mig, og så siger hun, jeg forstår ikke det her. Der er ikke spor af cancer tilbage i din krop. Og det er sådan set, der er i dag. Nu skriver vi 2025. Det er præcis 10 år siden nu her i marts måned, at jeg fik konstateret en æggestokkcancer i stadie 4, plus nærmest, og de gav mig ikke nogen chance. Jeg har det super fint i dag. Jeg tager min olie hver eneste dag, og det bliver jeg ved med resten af livet, for overbevist om. Hampen, det er simpelthen det, der reddede mig. For det har gjort noget rigtig godt for min krop, og derfor er ham blevet min passion i dag, og jeg elsker at komme ud og fortælle det. Og jeg ved, at når I har set den her video, så er der også nogen, der gerne vil fortælle jer videre om, hvad det er, ham kan gøre for jer. Så have en rigtig god dag, og hej fra mig.